Frederikslinjerne vinder på dagstoppen med Libido. Nummer 6, Sofie Sigurdsson, holder sig bevæget. Foregående løfterne har det fingre fældet til den 36-75. Ja, og der var ikke noget, hun bakkede af på i dag. Nej, slet ikke. Så det var helt fint. Hvad skal I lide over? Hun gør til den her på den begge to. Væk dog. Okay. Ja. Ja. Krydser fingre for alt. Ja, det er vi nødt til. Ja, ikke andet for. Træt hjemme, hvis ikke det går godt, ikke? Jo. Det er bedre, at det går dårligt den første dag, end godt at den sidste dag. Jo. Så har man en god tur hjem, så hun sidder og irriteret på hinanden. Ja, det er det sidste, man har. Det er meget hyggeligt i bilen. Ja. Ja, nu har jeg også en lidt længere tur. 10 minutter. 10,5 minutter. I 10 minutter til den her. 2,5 timer. Det er 5 minutter, der kommer jeg også. Ja, men det er det. Det er et dejligt sted herude. Ja, men for os, men altså, det er nemmere, meget nemmere for os at køre til Sverige, end det er at køre til... Ja, jeg kører til Vilhelmsborg. Ja, ja. Og, ja, det er sådan en træls tur, synes jeg.